til den næste, der kommer, og så er I to færdige. Så I kører lige to afdelinger hver. Så her, ikke? Ja, ud og trække den her. Ind i planen. Aflør. Og så hopper du op og aflør. Yes. Og så kommer de næste to. Første afdeling fra gulvet, så ind i banen. Hallo Kim. Mhm. Ja.